Så er vi i gang. Det er blevet mere og mere en familie. Tak for låren. Er det? Det var et kassettebånd, jeg lånede dig i 99. Åh, fedt, mand. Tak. Så kan jeg høre det i bilen. Ja, ja. Det var fedt. Jerry Damager har kæft på blæret. Hvad så? Han er på den anden side.